Hej Sten. Og Bjarne? Hej Asbjørn. Hej. Nå, Bjarne, hvad har du så tænkt dig at gøre ved den her satskonflikt? Ja, Asbjørn. Jeg oplever det som min pligt som finansminister og i øvrigt også socialdemokrat at kæmpe for danske arbejdspladser og selvfølgelig også for de skatteyderes penge. Ja, men kan I fortælle mig, hvilke muligheder jeg eventuelt har? Nu skal du høre. Enten så kan du lave en offentlig pressemeddelelse. Ellers kunne du gå direkte til forhandlinger og på den måde som udtrykke dine meninger omkring emnet. Ja. Hvad er mulighederne for, at jeg bare kunne sende en besked til Helge, formand for de kabineansattes fagforening? Nu skal du lige overveje, hvad det kan ende med af konsekvenser. Hvis du sender en privat besked til Helge, hvad kan det så gøre mod troværdigheden mellem dig og dine vælgere? Ja, det har du ret i. Men ja, vi har altså brug for ligesom at give en hurtig udmelding. I ved, hvordan det andet det skaber på styr, og det bliver noget værre råd. Hvad med, at vi bare forsøger at kickstarte de her forhandlinger og sætte noget skub i dem, så vi måske kunne få en hurtig afgørelse. Og så også bare lægge noget pres på fra toppen. Vi kan vel ikke tvinge dig, Bjarne. Valget er dit. Du skal bare vide, at vi står ved vores forslag. Men tak for i dag. Tak.